Trin 1. Tjek af skruer og bolte. Det første du bør gøre er at kontrollere skruer og bolte på din motionscykel. Det er især vigtigt at holde øje med pedalerne, da de kan løsne sig en smule efter de første træningspas på grund af den kraft, der overføres under brug. Derudover bør du også tjekke skruerne på rammen ved konsollen og ved cyklens støtteben. Når alt sidder solidt fast, er du klar til at gå videre til næste trin. Trin 2. Smøring af sadelpinden. Det er vigtigt at vedligeholde sadelpinden regelmæssigt, især hvis flere personer bruger motionscyklen og jævnligt justerer sadelhøjden. For at sikre, at sadlen kan justeres let og uden besvær, anbefaler vi at smøre sadelpinden med Cardio Strong silikonspray. Det sikrer, at den glider ubesværet op og ned uden at hakke eller lave irriterende lyde. Når du alligevel smører sadelpinden, er det en god idé samtidig at tjekke hurtigspænderen. Hvis det føles stift eller besværligt at justere, kan en smule silikonespray også her gøre en stor forskel. Trin 3. Rengøring af håndpulssensorer og styr. Håndpulssensorerne på din motionscykel bør rengøres efter hver eneste træning. På den måde sikrer du, at dine målinger altid er henholdsvis præcise, og du undgår fejlinformationer eller udfald i pulsmålingen. Vær dog opmærksom på, at målinger med håndpulssensorer aldrig er lige så nøjagtige som målinger med pulsbælter. Til rengøring af både håndpulssensorer og styr anbefaler vi et pH-neutralt rengøringsmiddel til fitnessudstyr. Sådan en rengøringsspray kan også anvendes til rammen og andre dele af cyklen for at holde den pæn og velplejet. Trin 4. Justering af ben. Hvis din motionscykel vibler eller føles ustabil under træningen, bør du kontrollere de justerbare ben og tilpasse dem til underlaget. En stabil motionscykel er afgørende for en sikker og komfortabel træningsoplevelse. Sørg derfor altid for, at den står solidt og fast, inden du går i gang med din træning.